Når vi mennesker skal huske noget, så har hjernen 2 udfordringer. Den skal have information ind i hukommelsen, og den skal hente den rigtige information i hukommelsen, når der er brug for det. Den første, der har hjernen det, der hedder korttidshukommelsen. Den indeholder det, der er sket inden for de sidste 4-6 minutter. Og så har vi langtidshukommelsen, som i princippet indeholder alt det, vi kan huske. Og her er en af hjernens store udfordringer at få information fra korttidshukommelsen over i langtidshukommelsen. Hvis det ikke sker, så forsvinder det, der var i korttidshukommelsen, for evigt. Og der er tit, det ikke sker. Det sker ikke, når vi sover. Det er derfor, vi aldrig kan huske, når vi falder i søvn. Og det sker heller ikke, hvis man skulle være så dum at drikke alt for mange øller. Så kan man vågne op næste morgen, uden at kunne huske, hvad der er sket, fordi det, der var i korttidshukommelsen, kom ikke over i langtidshukommelsen. Den anden udfordring, den er lige så stor. Når tingene så ligger inde i langtidshukommelsen, så skal hjernen være i stand til at finde den relevante information, når der er brug for det. Og sådan langtidshukommelse, det er et stort lager. Man kan forestille sig, at der er en lagerforvalter, der render rundt og henter information, når der har brug for det. Og der kan det tit gå galt. Vi kender alle sammen situationen, hvor man har svaret på tungen. Man ved, man kan huske det, men man kan bare ikke finde det. Lagerforvalteren ved godt, informationen er der, men den står, kan ikke finde hylden, kan ikke finde handen. Og først, når det er for sent, når spørgsmålet er gået videre, så kan man huske, det var der Paul Reichhardt, der spillede med i De Røde Djævle. Derfor skal du være glad og taknemmelig, når nogen spørger dig om noget, og du finder svaret ind i din hukommelse, fordi det er et udtryk for, at hjernen har udført 2 meget vigtige arbejdsopgaver, og i det her tilfælde til perfektion. Og sådan går det langt fra altid.